Vi vil beskæftige os med funktionelle grupper. Det hører under organisk kemi, og der findes 16 forskellige funktionelle grupper. Vores fokus ligger på alkohol og carboxylsyre. Alkohol er en funktionel gruppe, fordi den sætter sig på en carbonhydridkæde i organisk kemi. Alkohol hedder gruppen OH og er et primært alkohol, eller i vores forsøg i hvert fald. Der findes sekundær alkohol og tertiær alkohol også. Man ved, at det er et primært alkohol i vores, fordi den binder, eller OH-gruppen binder til et C-atom med 2 H og H. Et primært alkohol kan oxideres til en aldehyd, som kan videre oxideres til en carboxylsyre. Vores andet fokus er carboxylsyre, som skabes ved, at carbonhydrider afledes af carbonhydrider, når 3 hydrogenatomer fjernes fra det samme carbonatom, altså fra methylgruppen, og erstattes så med en oxo- og en hydroxygruppe. Det kan vi se her. Det her det er en hydroxygruppe, og heroppe en oxogruppe. Ja. Og det her det er etansyre, som har Som kaldes isedel. som hedder CH3COOH. Og man kan altid se, at det er en carboxylsyre, fordi at der i en af enderne sidder en oxogruppe og en hydroxygruppe. Og hverdagssyre, der har vi et eksempel på eddikesyre, som mange bruger derhjemme til kalkfjernelse. Ja. Og i vores videre præsentation vil vi Forresten er vores alkohol, som vi snakker om, etanol. Det bruges i mange sammenhæng til at drikke, som vi kender alkohol. Vi vil nu lave et demoforsøg, hvor vi vil forsøge at lave en ester ud fra etanol og etansyre. Vi lavede vores opstilling som det første. Vi har her etansyre stående og etanol. Bagved her har vi jod i pulverform og koncentreret saltsyre. Svovlsyre. Heroppe har vi vores vandbad, som er opvarmet til 70 grader. Den hånd heroppe er en, der ikke har været smart og hældt etansyre ud over sig selv og fået sår. Nu er vi så gået i gang med forsøget, og det starter med, at vi har 2 reagensglas. I det ene hælder vi etansyre op i, og det andet hælder vi etanol op i. Og der er 20 ml af hvert. Herefter så blander vi de 2 blandinger sammen i samme reagensglas, og hælder dem derefter hver for sig igen med 20 ml i hvert reagensglas. Derefter tilsætter vi det ene reagensglas 5 ml svovlsyre, som vi hælder i her. Men det er tydeligt, at når det sker, så kommer der en uklar væske i det glas, hvor der er svovlsyre i, så der er dannet bundfald. Til sammenligning har vi det andet glas, som er blevet meget klart. Derefter har vi puttet begge glas i et vandbad, som har 70 grader. Ja. Og efter 10 minutter i vandbadet, så tager vi de 2 blandinger op igen, og så fylder vi dem med vand op til 30 ml. Dette gør vi for at se, om blandingen den er polær eller upolær. Den er upolær. Herefter tilsætter vi jod i den blanding med svovlsyre i. Dette påviser bare den upolære blanding, at den stadig er upolær, og da den bliver orange, så viser det bare endnu tydeligere, at den er uklar. Herved kan vi konkludere, at man ud fra en
carboxylsyre og et alkohol kan danne en ester. Ja, og en ester, den dufter enten, i vores tilfælde, der duftede den limagtigt efter tilførelsen af jod. Med andre carboxylsyre og alkoholer kan man danne ester, som dufter af f.eks. ananas eller andre ting. Det er derfor, man bruger ester i mange sæbeindustrier.